er mig. Mig, hvem? Det er jo dig. Jeg ringer sgu ikke med mig selv. Hvorfor ringer du? Det er dig, der ringer. Nej, det er ej. Jo, det er. Nej, det er ej. Jo, det er. Okay, jeg giver op. Det er mig, der ringer, og hvorfor? Jeg har... Hvad er det nu, jeg skulle spørge? Nej. Vi har jo købt noget hash. Nej, jeg har aldrig haft en tanke om at købe hash. Vi har købt stoffer. Jeg har aldrig haft en tanke om ikke at købe stoffer. Det er rigtigt. Hvordan sker den? Hvad mener du med det? Det er sådan noget, de nye unge lærer. Det er sådan noget, de siger. Er det? Mine børn, de siger slet ikke sådan noget. De siger bare, jo man, hvordan sker den? Kan du ikke lide min hest? Så smadrer jeg det. Jamen, der sagde man skulle være showman. Jamen, jeg fatter ikke det nye sprog. Men får de stoffer eller ej? Ja. 5 milliarder bliver det. 5 milliarder! Okay. Jeg sælger lige mit hus og min bil på internettet. Ja, jeg er lige ved at være der. Og så er jeg færdig. Hvad var det nu, jeg skulle købe? Mit hus. Okay. Lala, jeg har bare sådan en lyst til at synge. Hvad skal jeg sige nu? Hej, hej.